Så fik jeg spist med på lort. Men det er værd at skifte lidt luften. Det virker sådan lidt køligere, men ikke når man lukker døren. Så ser jeg stadig tæppevis. Så lad os lige skylde det, ikke? Så om jeg vil lukke den der tæppevis ned nu. Så om jeg lige havde de her pølser der, 4 kroner for 15. Nej, 15 kroner for 4 pølser. Så det kan vi lave på torsdag eller fredag. Mit fredagspension kommer fredag, og kunne lave det her fredag. Og så gemme sovsen til lørdag. Så gemmer den her cola til i morgen. I går torsdag, så har jeg så noget cola torsdag. Det er så bare ærgerligt. Så lad os vaske den her. Så det kan jeg godt lide. Sådan noget, det der tomatsuppe er også fint nok. Og så skal der nok, man kan putte, man godt lave sådan en tomatsuppe med pastaskruer. Man skal skåre der sådan to, man kan bruge sådan to pølser der. Man kan tage sådan to billige pølser og putte små skiver. Altså sådan nogle tynde skiver på en millimeter eller to millimeter. Sådan meget tynde små skiver. Så bliver der sådan noget tomatsuppe med pølse og pastaskruer. Så det koster sådan cirka 4 kroner stykket, sådan pølsene. Det koster snart 4-5 kroner stykket, 5'er for sådan en pølse, 12 pølse. Så to af dem er jo 10 kroner, så det er bliver svært at lave mad under 20 kroner. Så det billigste mad, man kan lave, det er sådan noget stegte løg, vi laver i morgen. Vi laver sådan to store stegte løg med tamari der.